Hej så, jeg vil fortælle lidt om, hvad Google søger ordentligt. Når man laver en søgning, så er det meget vigtigt, at man søger meget enkelt. Man skal ikke skrive hele sætninger som, jeg er en ung dreng med ondt i maven efter æble, eller et eller andet mærkeligt. Bare skriv, ondt i maven, æble. Så får du de mest relevante resultater for din søgning. Du kan også søge efter nøjagtige udtryk, så for eksempel det skideskæg i Mongolian, så får du kun der, hvor der står i træk det skideskæg i Mongolian. Du kan også søge efter bestemte filtyper, f.eks. kost, hvis du gerne vil have noget pdf-filer med det. Så søger du kost.pdf, så får du en masse pdf-filer om kost. Smart. Du kan også lave beregninger i Google, f.eks. 3 gange 4 plus 8, du skal gerne give 20. Jeg har prøvet det før, så jeg er ret sikker i det. Og du kan også gange for eksempel de her 20 med 2, den virker fint lommeregner om Google. Du kan også lave grafer med Google, så for eksempel 4x i anden plus 3. Så får du en angrebsligning, som ser sådan der ud. Ja, den smiler sgu. Du kan også søge vejret frem. Hvis du gerne have vejret bare for dig selv, så kan du bare skrive vejr. Og du kan også skrive vejr New York, så får du vejret i New York. Der er lidt varmere, end vi har det i Danmark. Snyd. Men hvem er Google egentlig? Ja, Google er et firma, som er meget kendt for søgemaskinen Google. De har også andre ting, som f.eks. Android-markedet og YouTube. Men deres primære omstilling kommer fra reklamer, som de er rigtig, rigtig gode til at målrette mod de personer, som faktisk er interesseret i de her reklamer. De har en rigtig meget data, og det får de brugt på en god måde Google. Det er det, der gør dem specielle.